Det vi ser her, det er en af reaktorerne ved atomkraftværket i Fukushima i Japan. Og her får vi lige et overblik af, hvordan det sådan ser ud. Kort overblik over, hvordan det ser ud inde i reaktoren. Vi kan se hovedreaktoren, det røde inde i midten. Det er ligesom her, det hele sker. Altså det her fission sker, det her de radioaktive stoffer er det, og her vi får den her ekstrem høje varmeenergi, som ligesom bliver omdannet til den energi, vi kan udnytte. Og så skal vi også lægge mærke til det her blå yderkammer nede i bunden, som indeholder en masse luft, som ligesom, hvad kan man sige, holder styr på ting, på reaktoren. Nu kommer vi så tæt ind på den her, jeg kalder hovedreaktoren. Og vi kan se ved hjælp af de her blå og røde pile, at det som ligesom demonstrerer, at der kommer afkølende vand ind i reaktoren, som ligesom afkøler de her brændselsstave, som består af zirconium og selvfølgelig uran. Og så i forbindelse med, at der kommer den her ekstreme varme, så bliver der dannet damp, som ligesom bliver trykket ud igen af reaktoren. Det der sker, det her den 11. marts i Japan, det er, at der kommer et kæmpe jordskælv, som måler 9,0 på Richterskalaen, hvilket er ekstremt højt. Og det sker ud for Japans kyst, ud for Fukushima. Så man vælger simpelthen for sikkerhedsmæssige årsager at lukke det her atomkraftværk ned. Men sådan et atomkraftværk har stadig brug for en masse strøm til at blive ved med at afkøle den her reaktor, som jo stadig er ekstremt varm. Men i forbindelse med det her jordskælv, så lukker den eksterne strømkilde, og man bliver derfor nødt til at tage brug af sin ligesom, hvad kan man sige, nødsituationsstrømkilde. Problemet er så bare, at efter det her jordskælv, der kommer så en kæmpe tsunami, og den tsunami slukker så den dieselgenerator, som ligesom var den anden strømkilde. Så nu er der simpelthen ikke noget strøm tilbage, så man siger, man får et totalt strømsvigt. Det medfører så, at den pumpe, der ligesom skal pumpe vand ind i den her reaktor, det kan den jo selvfølgelig ikke gøre mere. Så nu kommer der ikke mere afkølende vand ind, og der kommer ekstremt meget varme i og med, at vandet fordamper. Så der forekommer en nedsmeltning af de her brændselsstave, som består af grundstoffet zirconium. Og når zirconium reagerer med vand, H2O, dannes der hydrogen, som vi også kender som brint, hvilket jo er meget brandfarligt. Og så i forbindelse med, at vi vil prøve at lette trykket ind i den her reaktor, ryger en masse af trykket, en masse af det her damp, som nu har en høj koncentration af hydrogen, det ryger ud i de her yderkamre, som vi jo, som tidligere nævnt, indeholder en masse ilt. Og vi ved, at ilt er brandfarligt. Så når den her brint kommer ud til ilten, sker der en eksplosion. Så samtidig med, at der er et ekstremt tryk inde i reaktoren, og der sker den her kæmpe eksplosion, så kommer der alt i alt en kæmpe eksplosion, som skubber taget af den her reaktor, og der ryger en masse brint, som indeholder en masse radioaktive stoffer, og de ryger så ud over det hele.